Hvad så, gutter og gutinder, og velkommen til i dag. Vi skal fandme i gang med noget mere af det her Ronaldos Adventure, eller eventyr, eller det I nu vil have, det skal hedde. Skriv lige i kommentaren, hvad I synes, det lyder bedst. Adventure eller eventyr. Men yes. Vi fortsætter simpelthen, hvor vi slap sidste gang med de 4 opgraderinger her. Eller det var egentlig 7, men fordi vi startede på bronze. Men hvorfor ikke bare komme i gang med kampen? Det er simpelthen episode 2 i dag. Ja, gutter, og han har et 87 rated hold, så jeg tænker faktisk, det er et rimelig godt hold, han har. Ja, det er fint nok. Det er okay. Han har Robben og Nøje og lidt diverse, så ja, hvorfor ikke? Jeg tænker godt, vi kan score et par mål, men ja, man ved jo aldrig. Måske er han god. Lone. Det er Lone. Første opgradering. Ja tak, drenge. Sådan, mand. Når det er fandme Lone. Hold kæft, jeg elsker dig, Lone. Undskyld, Bente, men jeg kan bedre lide Lone. Ja, man. Anden opgradering. Hold kæft, hvor er det lækkert. Og det er Lone igen, mand. Sådan, Lone. Okay, Bente, jeg glemmer dig for altid nu. Bente, du kommer aldrig igen. Aldrig. Nu er det fandme Lone forever. Ivan. Ned med Ivan. Fy. For satan. Kurt, for helvede. Bare ikke var det bekendt, Kurt. Fy. Slemme kald. Lakker din kald. Nej, for helvede. Han er bare en kald, Lacazette. Hold kæft, hvor er en kald. Fy. Nej, Bente. Nej, for helvede. Bente, hun slår kraftedeme til igen. Bente, nu glemmer vi dig for altid. Fy for helvede, Bente. Det var ikke været bekendt, det der. Din klam smatso. Jo, 3. opgradering. Ja tak. Lone for helvede. Ja tak. Lone, jeg troede lige, vi havde mistet dig. Men du kom tilbage. Ja tak, Lone. Fy. For helvede. Nej. Og det værste er, det kraftedeme ikke Bente, så er de 90. minut. Hold kæft, mand. Fy for satan, Ivan. Ja, gutter, så kampen, den er færdig, og vi vandt desværre ikke. Ronaldo, han scorede 3 mål, som, ja, det kan I ikke se, men ja, I ved det i hvert fald. Og kampen den endte 4-3, så vi tabte desværre. Men yes, lad mig finde nogle, nye spillere til holdet. Ja, gutter, så er jeg tilbage igen. Jeg har fundet opgraderingerne, og jeg har brugt 2 på ham her, fordi han var non-rare. Og så, ja, fordi han gik fra en non-rare bronze, og så til en non-rare sølv, så det brugte 2 opgraderinger på. Så havde vi Enzo Fernandes herude, til dansk søn. Ham havde vi herude, og han var en rare bronze. Og så fik vi ham opgraderet til en non-rare bronze. Nej, undskyld. En non-rare sølv. Ikke non-rare bronze. Fuldstændig syg. Men yes, som I kan se her, han har forster skills, og det var egentlig mest derfor, jeg valgte ham. Fordi, ja, altså, jeg kan skille lidt mere med ham, end jeg kunne med Enzo Fernandes, fordi han havde vist kun 2-star skills, eller hvad det hedder. Og ham her, han er faktisk, jeg synes, han har rigtig god stats. Han er sådan rimelig forholdsvis hurtig, og ja, så har han sgu egentlig også gode defending stats forhold til en silver. Så, yes, men så sådan her ser holdet ud nu i vores anden episode af Ronaldos Adventure. Så yes, vi ses i næste episode, dreng. Peace out.